Fra en af de hundeelskende folk bag Shrek kommer en ny animationsfilm. Glæd dig til et vildt, spændende og sjovt eventyr med Bølle og hans venner. Vi har fået os en grønskolling. Wow! Hvad laver I? Kom så, venner! Vi skal have fundet Bølle! Bølle på eventyr. Kommer snart i biografen.